Fru Linde. Ja, min ven. Du er jo den af mine venner, som elsker sig selv allermest. Og du, Helen, er den af mine venner, der har det mest slidte hår, jeg nogensinde har set. Nu skal vi ind og prøve parykker. Tror du ikke, jeg kunne se godt ud med sådan en lang, blond paryk? Jeg tror, du er yndig ligegyldigt hvad? Fru Linde, jeg har haft det så svært med mit hår hele mit liv. Altså, jeg har glattet det, siden jeg var 11 hver dag. Og jeg har endda en skalleplet og grå hår. Prøv lige at se den her. Ja. Grab af. Ja. Bøjer okay. Jeg mig i støvet. Åh, ja, det kan jeg godt se, ja. Men den generer dig jo ikke, den sidder i nakken. Nej, men og den vokser. Du har masser af hår. Hej, Lise. Hej, Lise. Hej. Velkommen. Goddag. Tak, fordi du vil hjælpe os. Selvfølgelig. Det er sådan noget 5 år siden, jeg har været til frisør. Det ses tydeligt. Linde, jeg drømmer jo lidt om at have sådan noget dejligt, blødt, glat hår som dig. Ja, okay. Det virker bare nemmere at håndtere. Og sådan. Jeg var jo engang i Paris og boede på hotel, ikke? Og så satte jeg brandalarm i gang, fordi at mit glatte jern dampede så meget. Nej. Alle i bygningen skulle løbe ud. Jamen, det er jo ikke nemmere, fordi selv mit hår skal jo også glattes. Men Helen, det passer jo til dem med krøller. Du ser jo bedårende ud med krøller, men det er jo helt vildt flot. Er det flot, det der. Også? Det er helt vildt flot. Det føles så sundt. Ja. Altså, jeg har klippet det hår, mit eget hår her, med en neglesaks derhjemme. Ja, men det er jo en skandale nærmest. Altså, hvad tror du, frisørerne lever af? Er jo ikke af, at du går med en neglesaks derhjemme. Hvordan havde du det egentlig med at blive gråhåret? Det her det er rigtig godt med. Min mor, hun var allerede gråhåret, da hun var 40. Min hårfarve dengang var lys bøgetræsfarvet. Hvad siger du så? Helgula. Ja, det er lidt mørkere end bøgetræsfarvet. Ja, det er det samme. Det kan du se, jeg havde allerede dengang. Ej, hvor flot. Jeg gad så godt at se dig med det hår igen. Jamen, det kan da sikkert godt lade sig gøre. Hvordan ser jeg ud, synes du? Jamen, jeg har ingen ord. Det er du har ingen ord? Måløs. Nej! Nej, det ser helt mærkeligt ud. Jamen, jeg ligner en fra min fortid. Jeg ligner en fra min egen ungdom. Jeg har bare et gammelt ansigt. Nej, hvor er det mærkeligt. Hvor er jeg glad for, at jeg ikke farver mit hår. Nu vil jeg altså også gerne prøve noget kort hår. Altså, jeg har jo købt sådan nogle hårvækst-vingummibamser, som jeg har spist. Findes det? Det gør det. Nå. Det er for at fremme hårvæksten, men min søster sagde så, at det også ville fremme hårvæksten på resten af min krop. Så stopper jeg. Så du vil hellere blive skaldet, end at få mere hår på kroppen? Nu rejser jeg mig lige op, fordi der kommer en anden person, du lige skal tale med. Hej, Kenny. Hej, jeg er Kenny. Tak, fordi du var med. Jo, selvfølgelig. Kenny, vil du ikke starte med at fortælle mig, hvad en toupé er? Jo, en toupé, det er en hårdel, man kan få med forskellige slags. Nu er mit det ægte hår, som er blevet farvet og sådan noget, som passer til mig. Fortæller du andre, at du går med toupé? Ja, det gør jeg. Jeg elsker det. Jeg elsker, når de siger flot hår eller noget, og siger det ikke lidt. Altså, folk tror aldrig på mig. Og når man er en skaldet i byen, så er sådan, at du skal lige se noget marker. Og så løfter jeg op, og så kan man jo lige se kanten, ikke? Og jeg er ikke flår over det, fordi det er mit hår. Ja. Og det, der er så magisk ved det nu, er, når jeg rører mig i håret, når jeg vender mig så meget til den, så kan jeg mærke, at jeg rører mig her i det her hår. Så jeg kan mærke det, som var det mit hår. Men der er også mange mænd, der er skaldet, og kvinder, der er skaldet. Men jeg tænker også, jeg er 26 lige nu. Jeg tænker også, når jeg bliver de der 30 eller sådan noget, så jeg er for eksempel komfortabel nok med at gå og være skaldet. Behøver jeg eventuelt ikke mit hår. Men som 16-årig var det bare lidt tidligt nok. Det er jo dig, der bærer dit hår, og ikke dit hår, der bærer dig, Kenny. Altså, jeg kan mærke, at jeg bliver virkelig inspireret af, at man jo sagtens kan se ud på alle mulige forskellige måder, og bare hvile i det. Det er sådan et Hannah Montana moment, det her. Det her er jo dit eget hår. Nu vil jeg gerne have, at du selv siger noget pænt om dit hår. Kan du det? Jeg kan rigtig godt lide min hårfarve. Jeg elsker at have sådan sort, mørkt hår. Jeg kan rigtig godt lide, at mit hår kan se rigtig stort ud nogle gange. Så får det mig til at føle mig lidt sund, som om jeg tager mine vitaminpiller. Det var rigtig pænt sagt, Helen. Ja. Det tror jeg, vi skal være glade for. Det er lidt svært at styre, men det er måske meget godt at miste noget kontrol nogle gange. Ja. Vær sød og kig ind i spejlet nu. Der. Ej, hvor... Det er helt vildt. Nej, hvor... Det er sejt. Det er jo hende fra X-Men. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, hvad du taler om. Slap af, hvor det flot at være gråhåret.